Jeg kom til at tænke på den, da vi kommer ind, fordi stedet hedder Fasanen, ikke? Signe og jeg var engang på en ferie, hvor vi boede på et hotel, der hed Fasanen. Ned under sengen og kigge, så var det en rotte, fandme en stor fed rotte. Okay. Skal du have et variabelt lån, eller skal du have et fast forrentet lån? Og der var så et ung par, som også boede der samtidig med os, og vi havde gået og kigget på en anden. Du kiggede mig op. Ja, okay, så jeg kiggede på. Så vi røg ned i receptionen, og jeg sagde bare, jeg mindes ikke, at der stod noget om rotter på værelserne på jeres hjemmeside. Det er vel meget hovedet, I kan tale om. Så kommer de endelig hen til os. Og så er det der, vi finder ud af, at de også er danskere.